Hallo? Altså, hvad? Hvordan er vi? Ja. Skal vi lande ved Woods? Ja. Ja. Ja, okay. Ja, hvem hvis du bliver bandet? Kan man godt høre den? Man kan ikke høre dig, vel? Man kan ikke høre en. Emil, sig det for mig. Kan jeg sige det for mig en gang? Ja. Når jeg siger nu, så gør du det bare, okay? Nu. Indtil han siger stop. Ja, okay, indtil jeg siger stop. Chill. Wow. Emil. Det ender bare med, at man kan høre dig hele videoen. Imagine, du kan gjort det, om man kunne høre dig. Der er efter 10 sekunder. Der er efter 10 sekunder. Nej, er helt forbi efter 10 sekunder. Hvad fanden er det for en video? Hvis nogen der ser den Dig her på video, mig, dig på mig, er det dig på ikke mig, dig de på tænker mig. sikkert, hvem fanden snakker de med? Er det ikke lidt, kunne Der man er to ikke på høre mig, dig? der er to på mig, der er to på mig. Jeg er ligeglad. Sådan, man kan ikke høre dig, ikke? Så tænker de, hvem snakker de med? Jeg tænker din familie. Hvad er det, der sker med ham, der er han autisme? Der er ikke nogen, der tænker sådan der, bro. Tænk dig lige om. Dreng, hopper og backflip. Hvem var det, der har brug for hjælp? En død? Nice. Jeg kommer. En af mig. Jeg skal lige være klar. 170 hvide, 70 hvide. For mig. Ja, okay. Kom, hil mig. Skynd dig, hallo! Skynd dig! Nej. Han er bare. Nej. Nej, jeg kan ikke se noget. Fucking svin, bro. Jeg kan ikke se noget. Nej, så kunne man smage, mand. En han er cracket fucking meget. Stager lige. Bande er lige. SF. Slå bag med. Hey, chill, man. Så man fucking banner. Jeg glemmer det med. Den der spil giver mig fucking... Anders, bro. Der kommer en bil. Jeg er stadig ikke med. Ja, det Godt er så. det. Klog. Kom on. Kom. Stop the cap. Gå ud og gå ind igen og lave pickaxe. Hvad laver du, mand? Quick. Død. Quick, død. Nice. Kom nu, nice. En jeg kan med Repo-kort. Dræb ham. Hvad laver du? Dræb ham. Finish ham. Jeg kommer. Ikke sige til mig, at der har været fish. Han er aimbot, Emil. En af trælle med Repo-kort, men jeg bruger en Repo-kort. Shit. Ja. Jeg skal bare lige med til. Shit. Kom nu. Nice. Emil, der er det der guld af jer til skatten. Kan en af godt tage min... Kan en af godt tage min Repo-kort? Jeg dropper den til dig. Jeg har tændt på skud. Her. Har du brug for det? Har du brug for skud? Okay, en af hente min Repo-kort. Jeg er 10 stille.
Har du shotgun skud? Jeg har kun 4. Tak, tak. Jeg er der. Jeg er Jeg er der for dig. Amen, Når jeg siger nu, ikke, så skal du bare sige ordet. Nu. Amen. Ja. Lige ved. Amen, imagine man kunne høre dig. Amen, imagine man kunne høre dig. Hvem har snappeskud? Hvem har AR-skud? Hvem har shotgun-skud? Hvem Jeg vil kunne cykle fyre. stille? Hvad er det, hun hedder? Araf? Det er nemmere reload. Yusuf, har du shotgun-skud? Nej, jeg har pistol. Har du AR? Ja, jeg har meget. Bare, Kan jeg få jeres skud? Jeg har ikke en skud. Jeg skal nok. Jeg har ikke noget af jeres skud. Hvorfor er jeres skud? Drop. Om damage drop. I hvad? Aziz, kill lige Aziz. Nej. Araf kill. Hvad skal jeg give dig? Hvad fanden er det? Er det godt? Hvad skal jeg give dig? Hvad fanden er det? Tak. Shotgun skud. Jeg har 0. Jeg har selv ikke meget. Jeg bare Lad kan mig tage være. den. De 4. Ja. Nej, undskyld. Nej, du tog mig. Her, nej. Tag den. Jeg giver dem efter. Jeg giver dem dit skud efter, okay? Jeg har brug for SMG-skud. Har du snapperskud? Nej. Og jeg får lyst til at danse. Det. Noob. Amen, noob. Ja. Amen, imagine man kunne høre dig. Hvad fuck? Chill. Nej, hvad sker der? Hvorfor ruster jorden lige nu? Jorden ruster det til. Queso er kommet i Fortnite. Imagine din... Nej. Er der nogen af jer, der sort? Bare vær fuldt ærlig. Nej, mand. Nej. Det er... Er du? Hold de kæft, mand. Hvor er du fra? Jeg er fra Somalien. Hvad? Nej. Hvor fanden? Dreng, kig lige mig. Shit. Har du ingen snappeskud? Jeg har kun én. Nej. Chill, man. Amen, du kommer jaloux. Også mig med flexer. I ved godt, jeg har givet min... Amen. Kig i det her. Amen, efter 2 minutter, når de forældre ser din video. Hvad du siger til mig? Dreng. Jeg spillede rank, ikke? Jeg spillede rank Battle Royale. Så jeg havde en af de... Jeg havde sådan en der anden svær, ikke? Jeg troede, det var sådan en der flyve, ikke? Så jeg prøvede den. Så jeg dør helt med 4 damage, ikke? Hele mit setup, ikke? Jeg lignede en hjemløs efterpå. Du skulle se, hvor ødelagt det var. Det Og jeg troede, du var hjemløs. Var du ikke hjemløs? Han tæller facts.
Hør de. Hvorfor er vi så... Chill. Afbart. Ja, Amen, det er godt, at du ikke kan snakke, ikke? Amen, de kan ikke høre dig. Amen, de kan ikke høre dig, men de ved, hvad du kommer til at mene. Ja, hvorfor gør du det kun på ham? Amen, hvorfor gør du det kun på ham? Min svær, mand. Ja. Selvom... Der er nogen. Der er nogen. Ja, Yusuf, vi har mand. Så tror jeg skyde en bot, altså hvad fanden? Hvem har snapperskud? Hvem har snapperskud? Jeg har kun 0. Jeg bliver spammet. Jeg har masser, jeg er blevet different. Ja, det er du. Hvorfor er jeg skud? Get out! Du kaldte mig hjemløs, og så skal jeg give dig AR-skud. Hvad er det der for noget, med? Han er hjemløs med AR-skud, så. Yusuf, hvorfor er jeg skud? Kald mig daddy. Slave, giv mig lige AR-skud. Tak, slave. Her jeg bliver æbber. Du giver æbber, de her. 29 år, hør nå. Ja, jeg har sendt os Voodoo States, men hvor må de her æbber nærmest? Der giver mig. Er der spys? Ja, er der spys? En død. Oh my god! Fuck nu, der sælger. Jeg lover lige møde, jeg skal sige noget. Jeg skal lige sige noget fanden. Det var en reboot, man. Amy said, I like my cheese dripping. Det er den første video, du har lavet. Hver gang når du døde, det er bare et blik af hele din setup. Uden andre kan høre det. Bare tror, det er en normal video. Ja. Jeg fælder lige Yusuf ud. Yusuf, jeg så. Okay, så døde jeg. Trap du dem alle sammen. Der er en af dem. Hvis du kører til banana, ikke? Nej, han er godt nok sat op. Nice. Reboot call, please. Reboot card. Nej. Jeg sværger, du kender Soul Clutch. Hvis du vinder, jeg gifter dig. Kom nu. Hvis du tager mit reboot-kort, ikke? Skifter jeg dig. Jeg er selv sort. Så maler han sig selv sort. Så gifter jeg dig. Amy, kan du ikke se, vi melder os begge to selv sorte? I skolen, da vi havde en Dalone, vi maler os begge to sorte.
Du dør, mand. Hvis du vinder alene, ikke? Hvis du vinder alene, ikke? Jeg gifter dig. Amen. Chill, man. Hvis du vinder, ikke? Hvis du vinder, ikke? Hvis du vinder... Hvis du vinder, ikke? Hvad er det for en bil, mand? Det er game. Tror du ikke, det game, det bliver godt? Hvad siger han? Der er ministeren. Drake, go away. Amen, jeg changer dit navn til Diddy. Amen, jeg changer dit navn til Diddy. Jeg gør det. Jeg changer dit navn til Diddy. Okay, skal jeg gøre det? Send den her video til klip. Send de her, der ser det her video, ikke? Yes. Hvad skulle vi kigge på? Oh, cutie. Det er kraftigt. Han lækker. Der er en der. Hej. Mand. Det er Juice WRLD. Amen. Hvor er du crosser? Amen, hvor er du crosser? Hvor er du crosser? Hvis du vinder det game, ikke? Hvis du vinder det game, wallah, jeg tror jeg gifter dig. Amen, hvis du vinder det game, wallah, jeg tror jeg gifter dig. Kom, hvis du vinder. Jeg gifter dig, hvis du vinder. Tak. Jeg gifter dig Black Panda. Du pisser heldig, mand. Du må snakke som du har lyst, så man kan køre dig. Men hvorfor ligger din minis helt først? Ja. For mig ligger det først. Come back! Back down! Screw! It is gone! You're probably trying to be running so long.
Jeg skal sige, hvad det betyder. Jeg skal sige, hvad det betyder. Han dør. Hvorfor tager han ikke medaljerne med? Ouch. Hvad? Nej. Emil, gå ned under. Ja, gå ned under. Op, tryk kryds. Space. Ja. Du har Godzilla-medaljen. Du kan rotate. Jeg ved ikke, hvem der tager din oplader. Det er baby. Nej, han misser det der skud, mand. Nej, han misser igen. Ja, min skin her, men jeg er ikke. Emil, du har set, hvordan jeg ser ud. Jeg ved, en et brødbrød, mand. Du hører en væg. Du har en giraffe, men der var i Zurich. I sagde, twins, where have you been, girafferne? That's too much cat. Kost er højere end mig. Det er derfor, du firer det der giraffen i 2 timer. Jeg kunne ikke engang lide det. Det siger mod dig. Nej, mand. Nej. Oh, fucking nigger.